Mokka. Ej, nu skal du skære mere af propellen igen. Den er sgu smal. Godt, der er altså 20 kroner per gang. Det er ikke, der er nogen, der har sagt det at lande. Kør den bare lige på, det er lige meget vigtigt, så den ikke kører over de ringer der. Når jeg siger nu, så slipper nu! Ja, du er sgu ikke helt tilfreds med det her års nabo.